For os er det vigtigt på Team Ravning, at vi prøver at opkvalificere de unge, og at de oplever, at vi tager dem alvorligt. Derfor så bruger vi noget, der hedder selvrapportering, hvor vi bruger dem som eksperter på eget liv, og hvor vi spørger dem til specifikke problemstillinger, de kan have, som de selv fortæller om, frem for at vi som eksperter sidder og kloger os på deres vegne. Så tager vi det alvorligt, og de kan genkende, når vi efterfølgende tager problemstillinger op. Jo, det her det er rigtig relevant. Jamen, de har også selv fortalt os om det. Så de er eksperter på eget liv, og vi tager det alvorligt. Det, at de bliver bevidst om deres egne problemer, bliver klar over, hvad er årsagen til deres egne problemer. Det, at de forstår, hvad er det for nogle tanker og følelser, der føder en eller anden given adfærd. Hvad enten den adfærd så er, at man flygter fra tingene, eller at man eksploderer over for andre, og ikke kan styre sin indre smerte. Jeg tror, det at opleve, at man kan styre tingene, får mere kontrol på livet, og lever efter det, man reelt gerne vil opnå, frem for det, man kommer til at gøre i frustration. Derved tror jeg, at de oplever en lettelse, og at de ikke bliver frustreret over at have optrådt på en måde, som de reelt ikke ønsker. Men jeg synes det, at de unge de lærer at forstå, at deres tanker og følelser, det er det, der styrer deres adfærd. Og det, at man træner det hver dag med udgangspunkt i den metode, det gør, at de bliver bedre til at håndtere deres angst, og dermed føler de en stor lettelse og en udvidelse af deres muligheder for at handle i hverdagen. Samtidig det, at de lærer, at tanker og følelser styrer deres impuls gennembrud, altså deres aggression osv. Det gør også, at de nogle gange bliver bedre til at styre deres udbrud af aggressive karakter eller deres frustrationer. Og det tror jeg egentlig, de selv sætter stor pris på, fordi i bund og grund, så ønsker de egentlig ikke at have de gennembrud. Så der oplever de det også som lettelse. Det de unge tager med herfra igen, det er, at i og med, at man har taget dem alvorligt, og de har lært nogle redskaber selv, så vil de opleve, at de også kan bruge dem, når de kommer ud. Så man oplever ikke det, at når man er færdig med det pædagogiske sted, og pædagogerne ikke længere er der, at så føler man sig svag og skrøbelig. Men man har fået nogle redskaber med, som man kan bruge resten af livet. Og derfor føler man sig bedre klædt på til at skulle ud og være ung uden for et opholdssted.